festival. Det er så hyggeligt. Folk er så åbne, man kan tale med alle. Carsten Grene og jeg talte med en gut i går. Vi talte med ham i 2 minutter. Så siger han, ej, hold kæft, hvor er det fedt, I er så nede på jorden, mand. Fordi når man ser i fjernsynet, tror man bare, I er sådan nogle arrogante svin. Hvorfor tror du det? Så sad jeg bare, at vi klippede hans armbånd, det gad jeg ikke. Ellers er jeg sgu egentlig meget tilfreds med størrelsen på min penis. Den er bare lige tilpas. Det er så heldigt. Lige ja, tilpas. Ikke for lille. Ikke for stor. Jeg ved i hvert fald, at den ikke er for stor. Men det gør mig heller ikke noget. Jeg kunne lige, hvis en pige nærmest råber under sex. Jeg flækker ikke. Jamen, jeg ved, at den ikke er for stor. Det ved jeg helt sikkert. Der er aldrig nogensinde nogen, der har set på den og sagt, hold da op! Wow! For det går ikke. Jeg må simpelthen komme tilbage, når jeg har født. Så tror jeg heller aldrig, en kvinde har set mig på et dansegulv og tænkt, han skal op i mig. Jeg tror, mange kvinder har set mig på et dansegulv og tænkt, hold da op, hold op. Det her har aldrig fundet sted. Men hvis det skulle ske, at en kvinde kommer op til mig, ud af det blå, visker mig i øret, jeg har ingen trusser på. Så ved jeg, hvad jeg vil svare. Så er der nok bremsespor i din nederdel. Ha' det godt!